Så er jeg over ved søen igen. Det har været nogle dage siden sidst. Det er ikke fordi, der ikke har været pres. Det er ikke fordi, jeg ikke har set visionerne. Jeg har bare ligesom ikke haft plads til at få forholdt mig til det, selvom det var tid. Her til morgen fik jeg en vision, hvor jeg blev vist, hvor mange perler, der venter på mig, og det er tid til at komme i gang igen. Jeg mærker presset, omsorgen og tilskyndelsen, og går i gang igen. I nogle dage har jeg set den omvendte spiralform, den omvendte trakt, hvor den er bred i bunden og spidser opad til. Og da den er stået sådan nogle dage, begyndte jeg ligesom at se, at de to trakter gled sammen. Og jeg mærker samtidig en ændring i energien. En ændring i energien, som hører med tiden, hvor vi lige nu er landet i den dimension, hvor krop og bevidsthed kan glide sammen. Vi er landet i 7. dimensions bevidsthed og på vej ind i 8. Og når vi går ind i 8. begynder vi at række mod kanten af 9. dimension. Det bruger vi hele 2017 på. Selve den kontakt giver adgang til en ny måde at møde verden på. En ny måde at se ud igennem øjnene på. En ny måde at møde energien, som omslutter os med vores energi og vores bevidsthed. 8. dimension er dimensionen uden for tid og rum, og 9. dimension er den første skabelsesdimension. Og helt hvad det betyder, er først begyndt at åbne sig for mig nu. I 7. dimension står bevidstheden lige. Den del, der kommer fra væsenet, den del, der kommer fra sjælen. I 8. dimension begynder sjælen at tage over, og i 9. dimension har den overtaget. I 9. dimension får vi derfor indflydelse på den del af vores bevidsthed, som normalt ellers er administreret af væsenet. Den indsigt vil jeg gerne dele med jer, inden jeg nu forbinder mig til synet ved søen, hvor jeg nu ser ligesom, at inden i en kugle af gyldne formationer, der ligesom hænger svævende, man kan se igennem dem, der står den her trakt, der både vender nedad og opad. Forbinder mig og mærker erkendelsen af, at den her type af bevidsthed, hvor mennesket går med fuld kontakt til sjælen og til kroppen, til den bevidsthed, der hører til at være levende væsen på jorden. Den måde at være i bevidsthed på er ved at lande på jorden. Det er stadigvæk ikke solidt, det er stadigvæk ikke fuldt ud manifesteret, men det er i gang. Betydningen kommer til at strække sig de næste år. Kommer til at betyde noget for menneskehedens udvikling og for det enkelte menneskes oplevelse af at være i verden. Lige nu i de her overgange kan det være rigtig hårdt, og der kommer derfor en ekstra støtte ind. Jeg ser det, som jeg erkender som nytidsengle. Du kan kalde det styrker, støtter, muligheder. Du kan kalde det, hvad du vil. Og jeg vil gerne påkalde os vores opmærksomhed på muligheden for at få støtten af de her lysende bevidstheder, som er her for at hjælpe os med nøjagtigt alle de ubalancer, som vi bærer med den dybeste kærlighed, omsorg og indsigt. Kan de hjælpe os til at puste os? Puste til os på de rigtige måder, så vi har nemmere ved at vende os ind i den tilstand, hvor vi balancerer os selv. Hvis du har lyst, skal du tage en dyb indånding sammen med mig.
Tag et par stykker. Få forbindelse til dig selv. Og åbne for støtten. Takke for hjælpen fra de her engle, nytidsengle, lysende bevidstheder, som er for at hjælpe os nøjagtigt med de udfordringer, som er med bevidsthedsåbningen i den her tid, som vi er i på jorden. Mærk i dig selv. Mærk i dig selv, hvordan det erkendes, som støtten klinger ind. Jeg ser, hvordan det ufuldstændige gøres fuldendt. Hvordan vi støttes i, at de huller, som vi selv har i at holde forbindelsen, i at holde balancen, bliver udfyldt. Bliver fuldendt, så det er nemmere at holde balancen. Det bliver lagt ind ligesom et lille, fint, lysende stykke gips, som hjælper os med at holde strukturen og holde os på plads, indtil vi selv har fundet styrken i at kunne holde det. Gipsen har kun en kort varighed. Hver dag skal du bede om støtten, hvis den skal være ved, eller takke for den, så vil den være der for dig i den her meget nære udformning. Den er der for os alle sammen i den diskrete udformning, som hører med til den frie vilje.